Jeg vil vise jer, hvordan jeg laver min hårsnorsskævebolle. Du starter med at lave en skilning, der hvor du gerne vil have den, hvor du måske plejer at have den. Om det er i midten eller i siden, det er helt op til dig selv. Så starter jeg i den ene side med at sno. Det er vigtigt, at håret det er tørt. Det skal ikke være vådt lige efter en vask, men om det er nyvasket, det er sådan set lige meget. Og så snor du egentlig bare sådan her. Hele tiden håret nedunder, opover og snor. Og nu vil jeg gerne have, den er skæv, så jeg stopper den her og holder i den side. Du kan vælge at sætte et spænde i eller en elastik. Jeg holder den bare. Og så begynder du i den anden side og snor lige sådan. Gør det så stramt som muligt, så den holder bedst muligt. Og du snor bare hele vejen hen, så der er en samling på de to totter. Ligesom du har en hestehale her. Samler du det, og så begynder du at sno. Og du snor og snor og snor. Og sætter det op i en knold. Og så skal du bruge en elastik, som du så samler det med. Der kan du vælge, om du vil have en, som man ikke så godt kan se. Jeg vælger bare en sort. Så kan jeg godt lide, at det ser lidt løst ud, i stedet for det er så stramt. Men stramt det heller, når det er, du laver den. Så det ikke falder ned lige med det samme. Men sådan ser det ud. Altså en hårsnorsskævebolle.